Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Igor Stokkanal. Her har vi nordjysk jernmandstog. Lint. Nordjysk jernmandstog Lint nummer 3. Og det var nu, jeg skal anmelde at stå Lint nummer 3. Mit navn var det ikke, og så kan jeg huske at smide den video et dobbelt like, eller så synes jeg bare næsten. Her fra Jørgens station.